Hej, jeg kunne godt tænke mig at fortælle dig om et helt nyt koncept, som vi har startet i Dansk Golf Akademi. Det her Gå til Golf, og er du vild med golf, ligesom os, så er det her lige noget for dig. Mit navn er Martin Kold, og jeg er træner i Dansk Golf Akademi. Du kan møde mig og alle mine fantastiske kollegaer til Gå til Golf holdtræning. Det er Gå til Golf, og det giver dig mulighed for at træne til et fast lavt beløb hver måned. Vi har taget udgangspunkt i holdtræning for fitnessverdenen. Og så har vi sammensat et bredt udvalg af træningshold, som vi mener vil give dig en kontinuerlig udvikling af din golf. Du kan købe træningsholdene enkeltvis, eller du kan vælge vores Gå til Golf medlemskaber. Med et medlemskab til 99 kr. Om måneden, så får du 60% i rabat på listeprisen. Med et medlemskab til 199 om måneden, så får du 90% i rabat på listeprisen. Hvis du vælger et medlemskab til bare 299 om måneden, så kan du frit vælge imellem alle holdtræningerne med 100% i rabat. Du kan læse meget mere om Gå til Golf på danskgolfakademi.dk eller på golfoplevelser.dk. Vi glæder os til at byde dig velkommen.